De vilde Basenji er lige blevet fodret med en kvart ko. Det er utroligt, at de ikke har slået hinanden ihjel undervejs. Se, hvor de ligger oven i hinanden med deres bytte. Ja, jeg tør ikke gå derhen. Flokkens overhoved ligger på sin trone og knager i sit ben. Så. Nu slår de hinanden ihjel. Nej, det gjorde de ikke. Nå. Ingen blod. Nå. Det var ærgerligt, men det kommer nok. Mille har styr på sagerne. Så stopper vi. Seks vilde Basenji, der spiser kødben sammen, uden at slå hinanden ihjel. Er det ikke utroligt?